eller Michael Røstberg, Stefan Ram eller Mats Johansson. 32 mænd har offret 2 år af deres liv og givet alt for at blive de 16, som skal sejle Victory Challenge. 16 pladser, 16 individualister, som skal fungere som en enhed, hvis man skal nå alene frem og tage America's Cup. Hvem kommer til at stå på startlinjen? Hvem kommer ud på bænken? Følg Victory Challenge frem mod America's Cup her på 3+. Rema 1000 i discountbutikken med Danmarks største udvalg. Også i fersk kød. 1 kilo hakket oksekød. Mere end billigt. 35 kroner i Rema 1000. Fra torsdag og ugen ud. Café Noir. Det bevidste valg, når du vil nyde kaffens fulde smag. Men nu har du en ny mulighed. Café Noir de Café. Når du vælger at slappe helt af. Den ypperligste kaffenydelse helt uden koffein. Vi siger, at du ikke kan smage forskellen. Kun mærk den. Men prøv selv, om vi har ret. Café Noir. Simpelthen den bedste. Med eller uden koffein. For at blive ekstremt opfrisket, kan du gøre noget ekstremt. Eller du kan tage en Vix Plus. Vix Plus. Ekstremt opfriskende. Nu også med opfriskende appelsinsmag. Isninger i tænderne? Ingen problemer, hvis du anvender Sensodyne tandpasta. Men hvis du holder op? Det er bevist, at Sensodyne tandpasta giver en effektiv beskyttelse mod isninger i tænderne. Brug Sensodyne hver gang du børster tænder, for effektivt at modvirke både isninger og karies. Nu findes Sensodyne også i 2-pak. Frisk mint, gel til el-tandbørster og gentle whitening for renere og videre tænder. Endelig kommer Tilbage til Fremtiden Special Edition Boxset med alle 3 film på DVD for første gang nogensinde. Med over 5 timers fantastisk ekstra materiale, inklusiv de sjoveste fraklip og scener, du aldrig har set. Tilbage til Fremtiden Special Edition Boxset. Kun på DVD. Ude nu. Sweetheart, could you get those special chocolates? Of course. Now, who's for coffee? Darling, weren't you getting the Ferrero Rocher? Of course I was. Cognac. And the chocolates? But do you know, I think I forgot to buy it. I'll go and get them. Oh, don't eat them all. Sorry. Give Ferrero Rocher. Hvad har du i flasken? Prøv at se. Bare vodka, far. Vodka? Og hvad så? Hvad med dig selv, når du går til alle de der smarte firmafrokoster? Sara, hold nu op. Jeg er voksen. Åh, ja, du er rigtig, rigtig voksen. Hvad så? Stop! Husk at 2 Panodil-tab optages dobbelt så hurtigt som 2 almindelige Panodil-tabletter. Aber was ist denn das? Das ist ein Postbote, ein dänischer Postbote. Und das war der Start. Dicht an dicht liegen die Fahrer. Der Postbote bleibt weit zurück. Nein, er holt auf, er überholt. Unser dänischer Postbote ist Sieger. Mann, oh Mann, diese Dänen, diese Dänen.